Når man afstemmer en reaktionsligning, handler det om at få lige mange af hver grundstof på begge sider af reaktionspilen. På billedet her er ligningen allerede afstemt, og der kan du se, hvordan vi har fået lige mange på hver side. For at få det til at gå op, bliver vi nødt til at bruge f.eks. 2 gange C2H2, som er acetylen. Ud fra afstemning kan man også se af forholdet mellem stofferne, man bruger. Her kan vi f.eks. se, at der skal bruges 5 oxygenmolekyler, mens der kun skal bruges 2 acetylenmolekyler. Derfor er forholdet 1 til 2,5. Teoretiske og målte værdier. Ud fra skemaet kan vi se, hvordan flammen er ved de forskellige forhold. Forholdet 1 til 0, altså ren acetylen, bliver en stor gul flamme, som soder meget, og som slet ikke bliver varm nok til at skære med. Ved forhold 1 til 1 bliver flammen mere lysgul, og man kan mærke, at der begynder at komme mere varme. Men det er dog stadig ikke nok til at skære med. Forholdet 1 til 3 begynder flammen at flakke og bliver upålidelig. Forholdet 1 til 4 er det lige før flammen kvæles. Forholdet 1 til 2 er det mest optimale, da det bliver en konstant blålig flamme, som er optimalt at skære med. Rent teoretisk skulle denne optimale flamme være 1 til 2,5, men fordi at flammen også optager ilt fra luften omkring os, behøver trykket ikke at være helt så højt. For at beregne, hvor meget kuldioxid der produceres ved et skærearbejde på 20 minutter, bliver vi nødt til at udregne stofmængde og molarmassen for alle stofferne. For at udregne det, sætter man det op i et skema som dette. Molarmassen udregnes ved, at man plusser alle atommasserne sammen for det givne stof. Stofmængden udregnes ud fra idealgasligningen. P gange V er lig med N gange R gange T, da vi ikke har en vægt på acetylenet. For at finde det brugte CO2, skal vi finde forholdet mellem de forskellige stoffer, og dermed finde stofmængden for de andre stoffer. Når vi har stofmængden og molarmassen på CO2, ganger man den for at få vægten i gram. Kuldioxids effekt på atmosfæren. CO2 og andre gasser virker som et drivhus på vores atmosfære. De stiger op og lægger sig i de højere luftlag og holder på varmen. Ved længere tids udsættelse for koncentrerede mængder kan det give ubehag, hovedpine og til sidst sygdom som kræft. Med en stigende temperatur vil indlandsisen smelte, og havene vil derfor stige. Det vil resultere i en masse lavtliggende og kystnære områder vil blive oversvømmet. Den opvarmede atmosfære får vores vandressourcer til at tage ud, så der i fremtiden i områder som Californien og Sydeuropa bliver akut vandmangel.